Hej folkens. Så er det mig, der har bum. Hvorfor? Og vi planter kun i A, ikke? Er der long jump på? Du skal sgu da helvede til. Så skal jeg lige skifte B-hop, så det Er der lyd på nu? Hvad? Skal der ikke være lyd på? Jeg ramte. Så bliver det lidt mere spændende. Nej! Hallo? Jeg er helt alene bare. Kom så, Bræser. Ja. Nej. Sindssygt. Sindssygt. Du har HP tilbage, Hextex. Nej, jeg tror, jeg havde 7 eller sådan noget. Er der lyd på? Men til gengæld er der ikke noget B-hop. Jo. Det eneste B-hop, jeg Sætter har, du det lyd på, når det er? selv skaber. Ja, men det er fordi, at du skal købe det med credits. Det kommer der. Det skal man købe med credits. Lidt kedelig video, hvis der ikke kommer lyd på. Åh. Der var Mange lyd. tekster, og mange AA. You are best på til at bruge Så kom der pistolas. lige uden at synes, det her. Reje, hvad fuck er reje, mand? Nej, stop af. Sådan der, nu kan jeg høre noget. Flot. Så bedre. Optag. Om du kan se Okay. fejl med en B-hop, altså. Det er dårligt at dreje i. Hvordan sender man egentlig sin... når du har optaget en video, hvordan sender man det så på YouTube? Sådan der så. Hvem har Altså, bomben? det er ikke min server, så jeg ved ikke, om du skal Program. sætte pluginen til. Jamen, så kunne du jo have påmindet mig om at læse den, og sige, at måske har misset den, eftersom det ikke kan være i. Nej, Ja. for helvede. Nej, jeg tror. Det er sny. Reje. Ja, Reje. ingen idé. Ingen idé. Jamen, Det så vi. nej, jeg synes nok, jeg har set det der navn et sted før. Har du Og egentlig det er færdigt Snapchat? så meget. Hvad hedder du? Sandarfrakeren. Ja, jeg tror. Vil du ikke være med til at sove? Jeg hedder bare Benjamin Hesche. Benjamin H-E-E-S. Ja, Benjamin H-E-E-S-C-H-E. Så står du fucking der og gemmer dig dit røvhul. Nej. Hvad var det, du hed? Ja. Lav bare lov at tage et billede. Hvorfor skulle jeg så bruge noget B-hop, altså din hat? Nej! Med mig er en chef. Ja, det blev sgu et godt billede. Shadow. Det står der multi i starten. Sådan noget lige til min storebror. Nej, jeg troede bare, det var fordi, jeg brugte for navn. Læste mig til det eller. Sådan.
Ja, det er så mig, der ejer den, eller? Ja, men På jeg betaler i venner. hvert fald. Står på den. Nej, jeg gør det kun for hans skyld. Men han må jo ikke, han må jo ikke have en, når han kun er 9. Jo. Nej, Og du har så et billede, som der bevæger sig. Så jeg tænkte, at dine shadow, men... Det er min søn. Olsen 0. Ja, Okay. Hvorfor allerede nu? Video på et kvarter. Spiller du FIFA? Det gør jeg også. FIFA 17.